Der er Charlotte, og om ikke så længe kommer der en lille dreng ud af maven. Og Bertil. Hej. Hej, Liv. Og Asger og Liv. Og Hedvig og Viggo. Ja, lige om lidt får du at se, skat. Og Samuel. Og Lone, der fotograferer, som også har en baby i maven. Og Livs far. Og Kirstine. Hej. Hej. Og Ane. Skal lige have han, så der ikke blænder. Ja, se. Og mig selv. Vi laver en gruppe. Jeg skal møde det gruppe. Ja, det vil da være, vi skal det. Jeg tror, at det stemmer til mor, så bliver det jo den eneste. Er I ved at være sultne, børn? Lige om lidt må I se det, når jeg er færdig med at filme. Så må I se filmen. Skal vi lige have om, så vi også får Samuel med. Han sidder med ryggen til. Sådan der. Hej.